Hej og velkommen indenfor her hos Heartfit. Vi skal blive lidt klogere på, hvad den her VO2 Max test handler om, som jeg går og laver rimelig tit. Det er for det første en cykeltest, og så har vi en masse grej på. Så når jeg siger, at det er en VO2 Max test, så passer det faktisk ikke helt. Det er faktisk en udvidet VO2 Max test. For når vi snakker VO2 Max test, så er det typisk en med maske på, og en, hvor du har måske noget pulsbælte på, og så kan du måle watt på cyklen. Men hos Heartfit, der har du stadigvæk masken på, så vi kan måle en masse på ind- og udåndingsluften og blive klogere på vores iltoptagelse. Men du vil også have en lille klips i øret til at måle din iltmætning. Du vil også have EKG på til at se, hvorledes hjerterytmen den kører undervejs. Og så vil du også have en blodtryksmanchet på til at se, hvordan blodtrykket udvikler sig undervejs. Så vi får altså et ret godt view over, hvad der sker i kredsløbet under anstrengelse, som kan være enormt interessant at bruge både i forhold til at lave sundhedsfremmende tiltag, men også til at fremme din performance, enten på løb eller på cykling, eller hvor end du ellers tænker, at det kan give mening. VO2 Max-testen giver altså et blik på, hvordan kroppens kredsløb agerer under anstrengelse, og ser om der er. Forhåbentlig er der ikke det, men der kan jo nogle gange være nogle steder, hvor vi ser, om der er nogle tandhjul, som er begrænset. Og så kigger vi ind i, om det er nogle parametre, man selv har indflydelse på, eller det er noget, hvor det kan være, at der skal være lidt lægefaglig sparring på det. Ved VO2 Max-testen, så sætter vi dig stille og roligt i gang med at cykle, og så kommer belastningen ellers bare støt og roligt på, indtil der ikke er mere at skyde med. Så det er klart, at når man når toppen, så er man kortvarigt hårdt belastet, men de fleste siger og bliver egentlig overrasket over, at det ikke var værre. Og det er jo egentlig bare fordi, jeg bringer dig op, og så er det egentlig færdigt derfra. Du får en masse spændende resultater og svar ud af VO2 Max-testen. Blandt andet kigger vi ind i, hvordan ligger dine træningszoner, som du kan bruge fremadrettet til at målrette og stratificere din træning. Skal du ned og køre langt hen over sommeren i Europa? Skal du løbe maraton? Skal du løbe halvmaraton? Men det kan også være på det lidt mindre plan, hvor man siger, jeg skal i gang med at træne. Hvordan kommer jeg i gang med at træne, uden at det er for hårdt, uden at jeg overbelaster mig selv? Og hvor det giver mening, at der stadigvæk sker en progression og udvikling i min træning. Det betyder også, at vi får nogle absolutte mål, som man så på sigt kan måle på og se, nu har jeg lagt en træningsindsats. Har det så virket? Har jeg flyttet mine zoner? Fordi vi får blandt andet også kigge på, hvor ligger de der forbrændingszoner, som jeg egentlig lige nævnte. Men også at se, kan vi flytte på dem ved at gøre en stratificeret indsats? Og så får vi selvfølgelig også kigge på, har vi flyttet det hele overordnet. Så testen giver altså muligheder og masser af indsigt til at forbedre din kapacitet, hvor end det er, om det er i forhold til at skal dyrke noget udholdenhedstræning, eller det er egentlig generelt sundhed og overskud og velvære i din hverdag. Så VO2 Max-testen er altså lidt mere end bare det her, som mange har på deres ur, som ikke nødvendigvis er helt retvisende, fordi det har noget at gøre med, hvordan man har indstillet uret. Så nogle gange kan det godt være rigtigt, men andre gange så kan det godt være skudt ved siden af. Så kig endelig ind på hjemmesiden og skriv, ring, hvis du er i tvivl om det. Men et fedt redskab, både for mig at arbejde med, men også for dig, som skal bruge den bagefter. Det var lidt om VO2 Max.